En bred vifte af forskellige erhvervsaktiviteter skaber høj aktivitet på Hirtshals Havn døgnet rundt. Og det kræver koordinering og samarbejde at opfylde alle krav fra skibstrafik, fiskeri, fiskeforædling og servicevirksomheder. Hirtshals Havn søger at have en tæt dialog med sine kunder og derved inddrage dem i havnens udvikling. Dette skal bidrage til at skabe de bedst mulige rammer for alle brugere af havnen. Havnevagten på Hirtshals Havn er bemandet 24/7, 365 dage om året, og herfra overvåger Maritim Service trafikken og aktiviteterne på havnen og på havet. Maritim Service er hele tiden opmærksom på de behov, der opstår ved havneområdet, og søger til enhver tid at finde løsninger, der tilfredsstiller havnens brugere. Havnesikring er høj prioritet på Hirtshals Havn, og havnens Port Security Officer sørger for, at havnesikringen fungerer, og at de pågældende regler bliver fulgt, så der ikke opstår tvivl om sikringen af skibstrafikken på Hirtshals Havn. Hirtshals Havn har egen bugserservice, som kan servicere færger og andre fartøjer, som for eksempel borerigge ved anløb, afgang og forhaling. Havnen har også egen lodstjeneste, som kan assistere fartøjer ved besejling af havnen. Eksempelvis færger og fragtskibe, der anløber havnen for første gang eller har brug for generel assistance. Desuden assisterer lodserne også tankskibe, som altid skal have lodsassistance ved anløb af havnen. På Hirtshals Havn møder man ofte havnens tekniske personale, som sørger for den daglige vedligeholdelse af havnens bygninger og anlæg. Derudover har de også til opgave at holde havnens område rent og ryddeligt. Hirtshals Havn modtager driftsaffald fra de skibe, der anløber havnen, både almindeligt affald og olieaffald. Havnen håndterer alt affald miljømæssigt korrekt, så miljøbelastningen fra havnen og dens brugere bliver minimeret mest muligt. Opgaverne for administrationen på Hirtshals Havn omfatter havnens økonomi, kontrakthåndtering, udlejning af arealer og bygninger, tekniske problemer med havneområdet og den overordnede planlægning og markedsføring af havnen. Her kan kunder, brugere, samarbejdspartnere og andre interesserede altid henvende sig med spørgsmål eller ønsker. Medarbejdernes kompetenceniveau har en høj prioritet ved Hirtshals Havn, og derfor er udvikling af den enkelte medarbejder altid i fokus. Hirtshals Havn spiller en væsentlig rolle for økonomien og erhvervsaktiviteterne i både lokalsamfundet, Hjørring Kommune og Region Nordjylland. Og havnens medarbejdere er med til at sikre at udvikle rammerne for disse aktiviteter.